Verdensbilledet i middelalderen byggede på den græske filosof Aristoteles, hvor jorden var centrum i universet. Rundt om jorden var en række kugleformede himle, som drejede rundt i forskelligt tempo. Stjernerne var i den yderste sfære, og Guds himmel lå over denne sfære, for at holde de 4 elementer på plads. Dette passede rigtig godt med de kristne forestillinger om verden og hvordan den var blevet skabt af Gud. Jorden var jo Guds skaberværk, og Gud havde selvfølgelig skabt den som centrum af universet. Den katolske kirke havde i middelalderen stor indflydelse på befolkningens holdninger og kongens magt. Kirken havde altså en helt dominerende stilling for samfundet i Europa i middelalderen. Der fandtes ingen frelse uden for kirken. For at få frelse og komme i himlen inden for katolikken, skulle man gøre gode gerninger og undgå at synde. Havde man ikke gjort nok gode gerninger, skulle man i starten af 1500-tallet købe de såkaldte afladsbreve af kirken. Martin Luther var en tysk munk, som i 1517 offentliggjorde en kritik af den katolske kirke i form af de 95 teser. Han oversatte også Bibelen til tysk, så alle kunne læse den. Han ville altså gøre kirken åben for alle og give alle mulighed for at læse Guds ord. Han blev udstødt af kirken, men fik dog utrolig mange tilhængere, som blev kaldt lutheranere. Luther mente, at Bibelen altid var den højeste autoritet i alle sammenhænge, og ikke paven. Han fremhævede altså den enkeltes rolle og betydning i samfundet. Galileo Galilei var en italiensk naturvidenskabsmand. Han var på den kopernikanske side og anså jorden som en planet i bevægelse om solen. Disse på denne tid nye opdagelser var imod den gældende viden og fik meget modstand af specielt kirken. Galilei blev derfor en meget omstridt person, men han holdt fast i troen på den nye verdensbillede og i, at der ikke var nogen holdbare bibelske indvendinger. Men på dette tidspunkt var tanken om at jorden bevægede sig kættersk og ikke accepteret af den katolske kirke. På dette tidspunkt var modreformationen fra den katolske kirke også i fuld gang og forsøgte at få de tabte sjæle tilbage til den rette tro, nemlig den katolske.